AC Horsens de spillede her til eftermiddag deres første træningskamp i det tyrkiske, og Donny Mølbys tropper kom ikke alt for godt i gang mod Debrecen. Her er det Debrecens stjerne og nummer 10, Barlas Farkas, der går igennem, og fantastisk mål af den kreative, offensive midtbanespiller. Udover den her kasse, så kan han også bryste sig af 3 A-landskampe for Ungarn. Her kan man se, at det er Nikolaj Nielsen, der kommer på mellemhånd, og så er det ingen sag for Farkas at tage den hele vejen og sætte den helt op i krogen uden for Søren Jokumsens rækkevidde. Herefter der var det som om, at AC Horsens vågnede op til død. Efter et længerevarende pres, så er der Anders Nør, der kommer øverst her. Og Fardan følger godt op, og så er det ingen sag for Anders Nør at sætte den ind i målet bagefter. Det er Anders Nørs andet mål her i opstarten, har jeg lovet at sige. Som man kan se her, så er det Isays fremragende aggressive angrebsspil, der gør, at Anders Nør lige pludselig står helt fri. 1-1, det var også resultatet efter første halvleg, og AC Horsens fortsatte ufortrødent i anden. Her er det Spelmand, der kommer alene igennem, og fantastisk sat ind, uden chancer for Ninad Novakovic, der jo har en fortid i både FC Nordsjælland og Køge. Det er Gilberto Macena, der med ydersiden finder Spelmand, og han tager den flot med hovedet og sætter den sikkert ind til 2-1 til AC Horsens. Og den gule fare fortsatte ufortrødent. Her er det Gilberto Macena igen, der arbejder rigtig godt på venstrekanten. Og han nærmest zigzagger sig igennem, og inde på midten, der er det Isai Fardan, der kan lægge den ind bag Ninad Novakovic. Fantastisk arbejde af Gilberto Macena og hans anden assist i kampen. Og igen kan man se her på slowbillederne, det er ydersiden, der gør, at han altså får sin anden assist. 3-1 bliver også kampens resultat i en rigtig god træningskamp for AC Horsens.